Det her klip er sponsoreret af Danske Spil. Jeg synes, at i første halvleg der er vi ikke sådan helt på plads. Mangler lidt struktur i vores spil i forhold til det, som vi har haft tidligere her i den periode i hvert fald, hvor vi har hentet resultater. Om det er så rokeringerne på holdet eller noget andet, det er svært at sige. Vi stiller op med meget offensivt hold og en bagkæde, som er ikke sammenspillet. Jeg synes, vi fik bedre styre på det efter pausen, og da kampen skred frem, der blev vi farlige. Svært at komme bagud med OB. Selvfølgelig havde vi ikke planlagt at komme bagud, men de kører en omstilling, hvor det lykkedes dem at score. De var lidt farligere, end vi var i første halvleg. Men cadeau til spilleren at komme tilbage og få udlignet kampen, og der havde vi den fornemmelse både ude på bænken, men også spilleren ind på banen, og vi skulle gå i struppen på dem, og vi skulle gå efter sejren. En episode ind i det lille felt, hvor vi mener, at det var straffe. Mister måske lidt koncentration, og de går op og scorer sejrsmålet. Sidste weekend havde vi marginalerne på vores side, nu er det modes, og det er fodbold, når det er vast, kan man sige, set fra vores synspunkt. Men skuffende, at vi ikke henter i hvert fald et point i dag.